Danmark er af mange kendt som et land med en lav form for ulighed, grundet den store sociale velfærdsstat vi har. Nye tal viser dog, at den økonomiske ulighed er stigende, hvilket har skabt en stor debat i hele landet. Politikere og eksperter er dog uenige om, hvorvidt ulighed er godt eller skidt for et samfund. Det er derfor interessant at opstille følgende problemformulering. På baggrund af den her problematik og stigende debat, har vi opstillet den her problemformulering, som lyder, at bør uligheden i det danske samfund formindskes? Og som et forsøg på at besvare den problemformulering, har vi opstillet 3 underspørgsmål. Hvad kendetegner ulighed i et samfund? Hvordan har uligheden udviklet sig i Danmark i de seneste 15 år? Og er ulighed godt eller skidt for det danske samfund? Og det første spørgsmål, hvad kendetegner ulighed i et samfund? Når vi snakker om ulighed, så kan vi både snakke om økonomisk ulighed og social ulighed. Og når vi snakker om økonomisk ulighed, så har man i Danmark efter meget diskussion vedtaget en fattigdomsgrænse, hvorpå man kan måle, om en person er fattig eller ej. Man har valgt at lave en specifik fattigdomsgrænse for, at Danmark ligesom kan prøve, fordi det er så svært at generalisere det at være fattig på tværs af lande, da der ligesom er forskellige levevilkår. Som en måde, man i Danmark og andre lande kan måle den økonomiske ulighed på, er ved hjælp af Gini-koefficienten. Og Gini-koefficienten, den tager udgangspunkt i en indkomstmetode, hvor man ligesom måler ud fra den enkeltes disponible indkomst. Og en Gini-koefficient kan ligge imellem 0 og 1, men man måler i procent, så det vil altid sådan være et tal mellem 0 og 100, eller 1 og 100, undskyld. Hvis den er på 0, så er det lige, så er det lige, at der sådan er fuldstændig lighed. Ja, som jeg lige sagde, at jo tættere på Gini-koefficienten er på 0, jo mere lighed er der i et land. Og Danmarks Gini-koefficient, den er steget de sidste 10 år, hvilket vil sige, at der er kommet mere ulighed i det danske samfund. Ja, og i det danske samfund, der har vi en stor velfærdsstat, som ligesom tager hånd om de dårligst stillede i samfundet. Og det vil sige, at dem, som ikke har en stor nok indkomst til at klare sig, får offentlige ydelser, som f.eks. kontanthjælp, dagpenge og SU. Og pengene kommer fra den høje skat, vi betaler, og især topskatten, som kommer fra dem, som tjener flest penge i samfundet. Og er der tale om skattelettelser, som især højrefløjspartier snakker meget om, så vil det kun komme de rigeste til gode, da det som sagt ligesom er dem, der betaler topskatten i samfundet. Man kan også tale om social ulighed, og herunder noget, der hedder kulturel ulighed. Det der begreber, der siden 1960 har været præget af nogle såkaldte nye ulighedsfaktorer. Sådan fremkommer det i hvert fald i Lars Olsens bog, Den nye ulighed. Og han mener, at før 1960 var det primære ulighedsfokus nemlig det økonomiske forhold. Men ifølge Lars, så mister økonomien efter 1960 betydning, og herefter tilkommer nogle nye faktorer, nemlig ting, som Olsen definerer som belastende livsomstændigheder eller livsforhold. Og her nævner han for eksempel manglende uddannelse og lav tilknytning til arbejdsmarkedet, og det kan være sådan noget som at der er mangel på stabilitet i familien, eller at man har et lille netværk eller dårligt helbred. Og disse begreber kan ligesom ligge under noget, som han kalder, eller man kan i hvert fald se på dem som ressourcebeholdere, som kan være mere eller mindre ligesom fyldt op per person. Og de 5 centrale ressourcebeholdere er økonomi og kulturelle ressourcer, arbejdsmarkedets tilknytning og netværk og stabilitet i familien og helbred. Hvis disse ressourcebeholdere ligesom er tomme, så stiger risikoen for, at vi får nogle mere belastede levevilkår af det, han gerne vil frem med. Og så er der ligesom tale om stor social ulighed. Ja. Hvis vi går videre, hvordan har uligheden udviklet sig i Danmark i de seneste 15 år?
Ja, man kan sige, at Gini-koefficienten er steget med, i de seneste 15 år. I 2001, der lå den på 24,1, og i 2011, der lå den på 28, så der er altså kommet markant mere ulighed i Danmark. Og det har også rykket eller det har resulteret i en ændring af vores plads på sådan en liste, hvor man kan se, hvilket land, der har størst ulighed. Og i 2001, der lå vi på en førsteplads, men er senere rykket op på en 11. plads. Og grunden til, at der kom mere ulighed i Danmark, det er, at dem, der har flest penge, de har fået endnu flere penge mellem hænderne. Så de er altså bare blevet rigere. Og i bilag 2 bliver der nemlig sagt, at den stigende ulighed skader den sociale sammenhængskraft. Ligesom fordi de rige får flere penge mellem hænderne. På grund af enten stigende aktier, eller måske en stigning i deres egen ejendomsbeholdning. Og denne ulighed gør, at dem ligesom med mange penge og knap så mange penge bosætter sig i forskellige dele af landet, da der ligesom er nogle kommuner, der er rigere end andre. I bilag 1 bliver der kommenteret på den nye finanslov, som kommer de rigeste til gode, nemlig sænkelse af kontanthjælpen, integrationsydelser og sænkelse af registreringsafgifter på dyre biler. Og det er ligesom kun ting, som allerede kommer de velhavende i samfundet til gode. Ja, og det er også, at her der anklager blå blok for den stigende ulighed, da disse ændringer ligesom kun er ting, som faktisk er med til at øge uligheden i samfundet. Eller i hvert fald bidrager til en øgelse af uligheden. Og i bilag 6 bliver der sagt, at når det gælder de største folkesygdomme, er der social slagside i 19 ud af 21 af de sygdomme, viser en ny rapport. Og her bliver ligesom også nævnt, at det er sociale forskelle, der spiller ind her. Da det bliver nævnt, at dem, som er mest syge, at hvis dem, som ligesom var mest syge, var lige så syge som dem med en lang eller en mellemlang uddannelse, så ville sygehusene skulle tage sig af 40% mindre indlæggelser. Og det viser os, at de personer med korte uddannelser, som oftest tjener mindre end dem med mellemlange eller lange uddannelser. Og det er her, den sociale ulighed ligesom spiller ind. Den sociale omgangskreds afhænger af ens uddannelse, fordi jo højere uddannelser, jo finere felt befinder du dig ligesom i. Og så videre til det tredje spørgsmål, om ulighed er godt eller skidt for det danske samfund. Og man kan sige, at det gives der i hvert fald forskellige syn på, om hvorvidt ulighed gavner eller svækker et samfund. Og jeg starter med, argumenterne imod, at ulighed er godt for samfundet. Og i bilag 2, der udtaler en bekymret ekspert sig, at det ikke er godt på længere sigt, at Danmark har været kendt for en stor social sammenhængskraft, og det er ved at gå fløjten. Denne ekspert er bekymret for, den stigende ulighed vil ødelægge det sammenhold, som Danmark er kendt for. Fordi han mener, at der bliver mere og mere afstand mellem dem med mange penge og dem med færre penge. Og et andet citat med skepsis over for den stigende ulighed fremkommer i bilag 3 og lyder således: den stigende ulighed er gået ud over vækstraten i Danmark. Så ud fra dette er væksten i Danmark gået i stå, efter uligheden er steget. Og det er ikke kun, hvad kan man sige, at det er ikke kun det økonomiske aspekt, der her taler om, men også hvilken effekt ulighed har på folks muligheder. For med megen mulighed, der vil der være folk, der har mindre muligheder end andre, hvilket på ingen måde er fair for nogen, hvis man kan sige det sådan. Og i bilag 5, der kommer der et argument for, at det er svært at bryde den sociale arv, hvis der er stor ulighed i et land. Og jeg læser bare op, at kurven viser, at børn fra fattige familier har mindst sandsynlighed for at forbedre deres økonomiske status som voksne i lande, hvor der er stor ulighed i indkomst. Omvendt står det til i lande med mere ulighed i indkomst. Her har børn fra fattige familier større sandsynlighed for at forbedre deres økonomiske status og således bryde den negative sociale arv. Og her er der ligesom tale om, at ulighed i indkomst, det svækker den sociale mobilitet. Sikkert fordi, at folk, hvis man bor i en fattig familie, så har man måske heller ikke helt de samme muligheder til at måske selv få en lige så god uddannelse og så videre. Så det er måske svært at bryde den sociale arv, eller det viser undersøgelser i hvert fald.
Så det er helt klart eller det er i hvert fald en dårlig ting, eller et argument for, at ulighed er temmelig skidt, da social mobilitet er rimelig vigtigt. Og så er der også nogle argumenter for, at ulighed er godt for samfundet. Og det fremføres i bilagene, at der ligesom også er argumenter, der har en positiv indvirkning på samfundet. For det første fremgår det fra Kristian Thulesen, at siden den politiske aftale om finansloven for 2016, jeg skal lige sige, at det er bilag 1, vi snakker om nu. Hvad fanden? Ja, Kristian Thulesen han siger, at siden den politiske aftale om finansloven, som blev lagt for 2016, som blev indgået for et par måneder siden, så har den ganske almindelige og gennemsnitlige danske familie fået lidt bedre mulighed for at agere i dagligdagen. Og her peger han blandt andet på den lavere registreringsafgift, som ligesom har givet mulighed for, at de mere sådan belastede familier har haft råd til en lidt mere sikker bil, siger han i hvert fald. Og her siger han, at det ikke handler om, at vi er 100% lige, men snarere at flere danske familier får bedre muligheder for at agere i hverdagen. Og man kan ydermere også argumentere for, at ulighed ikke er noget problem, fordi hvis alle har fremgang, så vil det også vises som ulighed. Og det fremfører Kristian Jensen fra Venstre i bilag 3, hvor han siger, at det ikke er noget problem, at uligheden stiger, hvis vi alle bliver rigere, eller hvis alle bliver rigere. Altså handler det ikke så meget om, hvem der vinder mest, og sådan om, hvad der er retfærdigt og uretfærdigt. Men det handler mere om, at hvis vi alle sammen bliver mere velhavende, så hjælper vi også med at trække hinanden op, og så er ulighed egentlig ikke et tegn på, det ved jeg ikke, at samfundet ikke fungerer ordentligt. Det er i hvert fald ikke et skidt tegn på samfundet. Og så har vi en kilde, vi selv har valgt fra information.dk, hvor at Liberal Alliances leder Anders Samuelsen udtaler sig, og han siger, at uligheden er et redskab til at sørge for de dårligt stillede løftet, at få de dårligt stillede løftet, og det vil skabe øget ulighed, hvis vi pludselig får flyttet 200.000 mennesker fra overførselsindkomst og i arbejde, fordi vi bliver så meget rigere, at det giver udslag på Gini-koefficienten, siger han. Med henvisning, ja. Og her bliver også sagt det, som jeg lige har nævnt, at ulighed kan også være et tegn på, at det faktisk går godt, fordi det kan godt bare være et tegn på, at vi ligesom, at folk bliver rigere, og man kan sige, at ulighed vil være et godt tegn på, eller ulighed vil være et godt tegn, hvis det beskriver fremvækst, og det er også det, han siger her, at så længe der er tale om, at velstand stiger, og at vi ligesom arbejder os fremad, så vil uligheden være et sundhedstegn, som han siger her. Ja. Og så er vi så nået frem til den konklusion, at der hersker ingen tvivl om, at uligheden er vokset i Danmark de seneste år. Det bekræfter adskillige statistikker og andet fakta. Det, der til gengæld hersker tvivl om, er hvorvidt uligheden i Danmark overhovedet bør bekæmpes, eller om det i virkeligheden er et sundhedstegn for vores samfund, som jeg lige snakkede om. Nogle politikere og eksperter hævder, at den stigende ulighed skader og svækker vores samfund, mens andre mener, at uligheden styrker vores samfund i form af øget velstand. Derfor kan man heller ikke entydigt konkludere, om uligheden bør bekæmpes eller ej. Det man kan konkludere er dog, at der gives både stemmer for og imod uligheden i Danmark. Yep.